kan jeg. Lav og arbejde. Arbejde. Der står ingenting. Nej, men hvordan siger man det på sønderjysk? Lav er arbejde nemmere. Lav arbejde nemmere. Lav arbejde nemmere. Ja. Nemmere. Nemme. Jeg kunne have lidt stavfældt, da jeg skulle. Jeg kunne slet ikke få et strømstil. Lav arbejde nemmere. Ja, men det er lean. Jeg er på en lean-uddannelse. Og er der nogen af jer, der har hørt om, hvad det betyder? Ja. Ja, Du kan klar igen. ja. Men altså, Kajsen, det er jo en del af lean. Og det handler faktisk om, at vi skal lave vores arbejde nemmere. Og jeg startede i sidste uge, og jeg skal til eksamen midt i december. Jeg skal skrive en opgave, og jeg skal også op og mundtligt. Og det er derfor, jeg filmer. Fordi jeg ved ikke, når jeg skal op og aflevere den, så ved jeg ikke. Det skal være noget, altså vi skal dokumentere, ikke også? Så det er noget med nogle billeder og noget video. Og måske kommer jeg ikke til at bruge det, og måske gør jeg. Men det er lidt sent der i december, så siger det jo, da ærgerligt, at jeg ikke tog noget video dengang. Så derfor gør vi det. Altså det, jeg tager udgangspunkt i, det er den, som vi fik. Det hedder fortsat udvikling af brugen af CSC. Så det betyder, at jeg skal ind og kigge på alle de delprocesser, vi har i CSC. Og så bruger jeg den her, som Ulla og Frauke lavede. Og det er faktisk de samme på, der er ikke noget nyt på, fordi det er jo de samme ting. Sådan, men jeg skal lave en status med at se, hvor er vi henne. Og så er det Frauke, der skal sætte deadline, og vi har altså ikke nået det, for jeg var afsted mandag tirsdag, og nu skal jeg afsted igen mandag tirsdag. Og jeg kan jeg har også kun 5 dage om ugen. Så jeg lægger sådan her en til jer hver, og så når jeg får fat, jeg skal mødes med Frauke i morgen, så er det hende, der skal sætte deadline på. Altså hun snakkede lidt om, at de her ting, som vi egentlig har haft hele 2014 til at komme lidt ind i, at dem skal vi kunne, inden vi flytter på Hertughaven. Men det tilkommer ikke mig, så jeg er nødt til lige at have det clearet med, hvad hun vil. Ja, jeg tror det var det. Og så nu laver jeg så også en handleplan til jeres Kajsen mappe. Sådan at fordi også, det kan godt være, at I så vælger, når jeg er færdig med projektet, at I så vælger at faktisk vil køre videre på den her måde. Og vi har snakket om, at ude hos, du er superbruger, Inger, ikke også? Ja, og Anja og Tom bliver det ude hos os. Og der har vi snakket om, det kan jo godt være, hvis alle synes, at det her det faktisk er en god måde at blive ved med at holde lidt styr på det, at så kører I det videre. Fordi jeg slipper, når jeg har været til eksamen. Jo, og så, men det får jeg så en mail om, hvis I kommer på nogle ting, altså nu, jeg så lige en mail i dag, hvor der stod, at man inde i CSC kan lave et Word-dokument. Det har jeg aldrig nogensinde hørt om, men hvor jeg tænkte, det er egentlig meget smart. Altså, så hvis I opdager sådan nogle ting, at det kan det også, eller det, så kan I skrive det på, og det er jo så det, I kommer til at arbejde videre med. Det var det der brev der jo. Der er mange ting, vi har lægt på. Ja. Så, og det sidste, det er, at jeg bliver målt på, om det overhovedet betyder noget, at jeg ligner det hedder det. At jeg ligner det her CSC, så jeg skal bruge en testperson hver sted. Og det Frauke sagde i går, det har jeg ikke selv tænkt på inde hos os, det er, at det vil egentlig være godt, at der er en, der melder sig, som ikke er så langt i det. Fordi så får jeg større succes. Nej, men jeg forstår det ret, som Frauke siger, at det er jo helt ligegyldigt, hvor vi er henne hver især. Det vigtigste, det er, at der sådan kommer en status på, jamen det er sådan billedet ser ud. Og så, og så skal jeg jo måle igen, inden jeg skal til eksamen, og så sige, har det overhovedet nyttet noget? Og det er det, jeg bliver målt på, om jeg overhovedet kan finde ud af det her lige. Så hvem melder sig? Ja, så skal det vel være med for AF. Der er det jo ikke en brigade, jo. Ej, det er det ikke, Kirsten. Ja. Du er godt nok en skat. Tusind tak. Så booker jeg en tid med dig. Så booker jeg en tid med dig og kommer herned, og så sidder vi sammen et par timer, og så tager jeg nemlig tid, fordi jeg er nødt til at sige, her er vi i dag, og om en måned, så er vi der. Tak. Ej, du ser sådan lidt ud. Er der nogen, der har noget, de vil spørge om?
spørger vi Kirsten efterfølgende. Jamen, han kan jo forstås. Altså, Jamen, jeg kan nogle ting, men det er mange ting, jeg er så usikker for. Ja. Og så, når du så kan få succes med mig, Ja. fordi det er ikke sådan at danse med ting. Nej, Altså, nå. det er godt. Okay, Det vi kan også danse lidt. Ja, kan vi det? Jo. Men jeg tror, det vil... Super. Tusind tak. Susanne og Kirsten på slap line. Det tror jeg ikke, Og jeg vil sige, at du må godt stå bilen nu. Det er da sjovt.